Hej. Jeg her Nej, og det her er min restaurant, Happy Dolphin. Vi har 24 timers åben, altid døgnet rundt. Også til jul, og imellem rigtig godt nytår. I min restaurant, god service, koster gratis. Også hvis du har et lille problem, vi hjælper dig lynhurtigt. Og det er hele tiden altid 24 timer i døgnet rundt. Ude i køkken, gong arbejder. Han aldrig sover. Han kun laver dejlig killing i kaj til dig. Og det er hele tiden altid 24 timer i døgnet rundt. Sonofon har lige fortalt Nej, at der fra hans telefon er ringet mange gange til Hongkong. 10 minutter kvarter mange gange ad gangen. Høj boy! Det her er kinesisk Olfert. Prøv på at få den, fordi han har lavet pjatrøv med mobiltelefonen. Mamma. Mamma. Sonofon, ligesom bedste restaurant. De sørger for, at regningen aldrig løber løbsk. Hej igen. Da Nej kom til Danmark, han ordner helt forkert Kina-grill. Velkommen til Nanras grill. Du kan få en dejlig forårsrulle. Du kan få tidsburger med ost. Du skal også have pomfrit. Eller du kan få den rå pølsen hos Nej. Men du kan også spise alle 4 ret for 6.000 kroner hos Nais grill. Kom ned til Disco Dolphin. Du skal også have rød pølse. Men du kan få alle 4 ret for 6.000 kroner. 6.000 kroner? Du må da være sindssyg, mand. Men Nej fandt hurtigt ud af, at Danmarks yndlingsspise var spargris med ekstra rabat på. Men hvis man laver forret, hovedret, mellemret og efterret til god pris, så er ingen dansker, der bliver taget på numsen. Hos Sonofon får du den bedste pris på hele menuen med abonnement og mobiltelefon. Gammel kinesisk ordsprog fortæller: gamle høns lægger de bedste æg. I Danmark man sender gamle mennesker på alderdomshjem. Andre tør noms. Puha, dårlig respekt. Fru Gregersen er trofast kunde her i restaurant i 27 år. Derfor hun får den allerbedste behandling. Bliv stamkunde hos Sonofon og få alle de ekstra fordele. Se mere på sonofon.dk. Vinbjergsnegle er hermafroditter, altså både han og hun, men parer sig alligevel. Min søn, Nej, ringer altid hele tiden, for det koster næsten gratis. Det er da frygtelig irriterende. Papa, ni hao. Du er det her, ma? Ting hao du, Ni man de chichi shishimang. Damen tai li, fani tai to bolo. Papa, ni jo hachula. Hongsak du far. Frison. Kun 0 øre i minutter til fastnettelefon. Og lige nu kan du få abonnement næsten gratis.